Hej alle sammen. Jeg hedder Flemming Tengård, og jeg studerer 6. semester til Svagstrøms elektroingeniør. Jeg blev spurgt af SDU, om jeg ville fortælle lidt om, hvordan det var at være i udenlandspraktik, og selvfølgelig vil jeg det. Universitetet havde desværre ikke råd til at sende hverken kameramand eller lydmand over, så jeg håber, I får fat i budskabet via min håndholdte mobiltelefon. Jeg studerer som sagt til elektroingeniør, og har via et erhvervsbesøg i effektelektronik nede på Danfoss i Gråsten. Faktisk kunne jeg skabe kontakt dernede til en praktikplads, som jeg så efter at have fået sat den op, så prøvede muligheden for at få et udlandsophold, da jeg vidste, at Danfoss de også ligger her i Rockford, som ligger en times kørsel uden for Chicago i staten Illinois i selvfølgelig USA. Og jeg valgte så at køre ud herude til firmaet for lige at filme og skyde den her video. Så jeg kan lige prøve at se en gang. Jeg kan lige prøve at tage jer med her. Og så kan I se min firma, som er industribygninger, produktion hele vejen nede, så langt øjet rækker. Og så herhenne bag det her vindue her, der er faktisk vores laboratorie, hvor jeg så sidder inde og laver en masse elektroniske forsøg. Vores indgang og vores store hovedindgang her, og så sidst men ikke mindst vores flag, hvor flotte Dannebrog vejer i vinden sammen med siden af Stars and Stripes. For at få den her praktikplads, der opsøgte jeg meget ihærdigt mine forbindelser og brugte mine forbindelser så meget som jeg overhovedet havde lært, og det er en klar opfordring til, hvis I har tænkt jer at skulle i erhvervspraktik, at være ude tidligt, fordi erhvervslivet har altså ikke hovedprioritet i at få praktikanter, men de ser det dog som en rigtig kærkommen mulighed for at få nye folk ind i folden. Så efter alt det her ihærdige skriveri med min nye chef, Larry Pirit, herovre, så fik jeg den her plads sat i stand. Hvorefter at HR-afdelingen tog over herover og simpelthen har ageret min anden mor, vil jeg sige nærmest, har stået for alt lige fra papirarbejde omkring, hvordan jeg blev skrevet op i det sociale system herover til sørge for, at der var et hotelværelse, der jeg kom herover. Et hotelværelse, også der er lejlighed, hvor jeg nu bor. En lejet bil, som jeg kunne køre rundt i. Og så er det oven i købet også en lønnet praktik efter Idas forskrifter, hvor der endda er nogle skattefordele ved, når man er udenlands i længere tid, som I kan sætte jer ind i, hvis I har lyst til det. USA er jo et land med mange muligheder, og har du et arbejde, jamen så er du også noget med musikken. Og når det så er sagt, så har du ikke et arbejde, jamen så er der desværre ikke det store sikkerhedsnet herovre. Solidariteten herovre er ikke så store som i Danmark i hvert fald, og det er ikke for sjovt, at de kalder os i Europa socialister. Men når det så er sagt, så er jeg også i staten Illinois, som jo godt nok er en demokratisk stat, men herude på landet, der er det ærkerepublikaner. Så jeg har været med ud at skyde med nogle af mine kolleger, for eksempel. Det er jo deres ret at have deres eget skydevåben osv. Og det viser også igen, at jeg er blevet taget så godt imod. Altså kollegerne her er simpelthen så flinke og rare, og når der kommer nogen til lokalsamfundet her, så er det bare med at få dem ind og få dem med til al deres sociale aktivitet, som er alt lige fra at skyde og til at holde poolparties nu her på en dag som i dag, hvor det er 90 grader Fahrenheit, svarende til omkring 30 grader plus minus i danske standarder, og at luftfugtigheden er jamen, ligesom i en syd spansk by om sommeren. Og alt det her lagt sammen, jamen så giver det grobund for en utrolig, utrolig fantastisk praktikplads, som jeg har fået herovre. Og I kan jo se, solen skinner, og vi har Memorial Day i dag, som er en af de få, meget få fridage herovre i USA for uden den 40 timers arbejdsuge. Hvor solen skinner, og man slapper af og ligger ved poolen og hygger sig. Så jeg har sådan set en stående invitation fra en kollega, jeg skal over til nu her. Når alt det så er sagt, så er praktikophold i udlandet selvfølgelig også et afsavn til Danmark, til kæresten, til familien, til vennerne. Men det kan man jo også vende til noget positivt.
Jeg har i hvert fald personligt haft min storebror på besøg en uge, min familie, mine forældre på besøg en uge, min kæreste på besøg en uge, og en kammerat kom også over og besøger mig en uge. Så man kan også bruge det den anden vej. Og blandt andet, når jeg er færdig med det her praktikophold, så kommer min kæreste over, og så tager vi på en roadtrip ned ad Route 66, som går fra Chicago til Los Angeles, hele vejen tværs over. Og til det har vi så også investeret i en bil, som vi så regner med at sælge, når vi kommer derned af en lille sportig Mazda Miata. Og det er jo en anden ting herover, at tingene koster ikke det samme på grund af deres skattesystem. Så hvis du har fået mod på det, så svarer jeg også meget gerne på spørgsmål på Facebook eller via SDU omkring, hvordan det er at være i praktik i udlandet. Jeg kan varmt anbefale det i hvert fald. Jeg håber, I har det lige så varmt, som vi har herovre i hvert fald. Ha' det rigtig godt, til vi ses igen til efteråret. Hej.